Søndag den 31. januar stævnede jeg ud fra Åresund i retning af Årø. Foran mig lå der små 2 uger med intens bibellæsning. Fra alfa til omega. Jeg skulle læse hele Bibelen på små 2 uger. Et maratonløb i læsning. Mon jeg klarer det? Godmorgen. Jeg har hele ugen haft duften af tyrkisk eller egyptisk eller hvad det hedder, kaffe i min næsebor. Fordi den her pose har stået, selvom den er lukket, så er der altså kommet nogle fantastiske dufte ud. Nu skal jeg have mig en kop rigtig god kaffe til at starte dagen på. Det tager sin tid at lave. Man kan ikke bare trykke på knappen henne på kaffemaskinen, og så vil lægge sig tilbage og sove videre. Eller hvad man nu der skal lave. Her, der skal man simpelthen være ordentlig hele tiden. Det er simpelthen bare et resultat, der bare... Wow, det er en guldgrube. Ding, ding, ding. McFly, anybody home? McFly. Eller... Det er så realismen, der banker på hos Kim lige nu. Det er nu min mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Det er torsdag, der jeg har læst mig frem til. Det er min 4. dag. Jeg fandt ud af, at en side, den tager 6 minutter at læse. 15-16 undervisning, så går jeg en tur fra kl. 16-17. Judith, hun har sagt, at jeg skal gå en tur, jeg går en tur. Kun derfor. 16-17, og så har vi måske lidt aftensmad der. Jeg snupper den suppe, der jeg ikke tog i går. Det er simpelthen, det er svært. Det er meget svært. Nå, jeg må i gang. Lukas. Jesus er blevet taget til fange. Vi nåede til kapitel 23. Lukas evangelie. Og det er en interessant, sjov, mærkelig måde, at Herodes bliver beskrevet på. Vi har hørt om ham før, at han gerne ville se Jesus. For han hørte om ham, og så står der her, Herodes blev meget glad for at se Jesus. For han havde længe gerne ville møde ham, fordi han havde hørt om ham. Og han håbede at se ham gøre et tegn. Han stillede ham mange spørgsmål, men Jesus svarede ham ikke. Jeg kan ikke lade være med at tænke på Jesus Christ Superstar. To meet you face to face. I understand you're God. At least that's what you say. Ja, ja. Nå, jeg må videre. Okay, der er altså mange stubletråde til at ikke få læst. Markus evangeliet er læst færdigt. Jeg havde en lille pause, hvor jeg sumpede lidt foran fjernsynet. Så jeg har 2 timer og 13 minutter til at læse Apostlenes Gerninger. Det lyder lidt vildt. Plejer også muligt. Og tog imod alle, der kom til ham. Han prædikede om Guds rige og lærte dem om Herren Jesus Kristus med fuld frimodighed uden hindring. Klokken er 14.20, og jeg er færdig med Apostlenes Gerninger. Nu vil jeg lige sende en mail rundt til mine konfirmander om undervisningen i morgen. Og så er det jo bare
lige hen og lægge sig lidt, inden der undervisning klokken 15. Jeg når ikke den her middagslur. Men må det ikke sådan en her kaffe kan gøre det lige så godt, og så bagefter ud og gå en tur. Yes. Jesus siger, at jeg er vintræet i er grenene. Jeg har min masse vintræer. Er gren på mig, som ikke bærer frugt, den tager han bort. Jeg skal vist ikke lige komme forbi her. Jeg skal i gang med at læse dommerbogen nu, og det gør jeg med tonerne til Stor er din trofasthed. For det, den bog handler om at vidne om Guds trofasthed, både ved hans retfærdighed og ved hans nåde. Selvom det var en lovløshedens tid, hvor enhver gjorde, hvad han selv fandt godt. Stor er din trofasthed. Første Samuels bog, kapitel 15. Vil Herren hellere have brandoffre og slagtoffre end lydighed mod Herren? Nej, at adlyde er bedre end offer. Lytte er bedre end vædres fedt. Der er altså mange sange, der lige melder sig. To obey is better than sacrifice. I don't need your money, I want your life. You say that I'm coming back soon, but you act like I'll never return. Well, you speak of grace and my love so sweet. How you thrive on milk but reject my meat. Det var første Samuels bog. Nå. Klokken er 22. Jeg tror, jeg vil stoppe for i dag.